Hej, jeg hedder Michael. Jeg er kernmærke af baggrund og har også en bachelor i psykologi. Vigtigst af alt så har jeg 8 års erfaring som projektleder og leder, og har de sidste 4 år arbejdet som konsulent inden for projektledelse. Det betyder, at jeg for det første selv, har været der som projektleder, men jo selvfølgelig også har foden inden for i en masse virksomheder og har set, hvad det de gør i forhold til at lykkes med deres projekter. Ikke mindst, hvad det deres projektledere gør for at lykkes i rollen som projektleder. Det gør, at kurset her har en meget praktisk tilgang til projektledelsen. Og det er vigtigt, fordi mange af de eksisterende kurser inden for projektledelse, de opererer inden for et bestemt system, eksempelvis sådan noget som Prins 2, og det gør, at sådanne kurser de er meget teoretiske i deres tilgang til projektledelse. Målet med det her kursus er, at du fra dag 1 skal gå ud og gøre en forskel. Kurset angriber projektledelsen fra 2 vinkler, det hårde og det bløde. Det hårde det handler om det at få lavet en solid planlægning i projektet, det at komme godt fra start, det at få øje på, hvem er det egentlig, der bliver berørt af det her projekt, hvem er det, der har indflydelse på projektet, det vil sige det, vi kalder projektets interessenter, men også hvad er det for ting, der kan gå galt i projektet, håndtering af projektets risici. Det hårde er altså meget det her med at få lavet en ordentlig planlægning i projektet. Det bløde er det, som jeg synes er det sjove, det som samtidig dog også er noget af det mere udfordrende, nemlig det at få et projekt til at lykkes med andre mennesker. Ledelsesdelen af projektet. I rollen som projektleder vil du mange gange skulle stå og være på et møde, facilitere et møde, og facilitering er derfor et hovedelement i kurset her. Du får lov til at være på som projektleder, du får noget feedback på, hvordan fungerer du i den rolle, i forhold til jo selvfølgelig ideelt set at skulle have gennemslagskraft og være skarp i sådan situationer. Et andet element af det bløde er også det at motivere, det at skulle motivere andre. Det er noget af det absolut sværeste som projektleder, fordi at man som projektleder jo ikke er daglig chef, daglig leder for dem, man ligesom skal have til at gøre noget for en i projektet. Så motivation er et selvstændigt element af kurset. Det er forhandlingsteknik også. Som projektleder er det vigtigt at kunne forhandle opad til om eksempelvis flere ressourcer, udskyde sin deadline eller hvad det nu må være. Så forhandlingsteknik, forhandlingsteori, igen, addet med den praktiske vinkel på det, er også en del af kurset her. Det er så noget som konflikthåndtering også. I de fleste projekter støder man ind i konflikter, kommer op og bokse med forskellige mennesker, eller nogle af dem, du arbejder sammen med, kommer op og bokse med hinanden. Og hvad er det, du så kan gøre i sådan en situation for at afhjælpe sådan situationer, eller i hvert fald gøre, at situationen ikke eskalerer. Så kurset her angriber altså projektledelsen fra de her 2 primære vinkler, styring og planlægning, og også ledelsesdelen, det hårde og det bløde. Det vigtigste for mig med det her kursus, det er jo selvfølgelig, at du hurtigst muligt får et job. Derfor er den sidste del af kurset tilegnet dig og den du er, i forhold til at skulle bestride et job som projektleder, projektdeltager, hvor det nu er, du kommer til at starte. Så med udgangspunkt i personlighedspsykologiske tests vil vi komme til at tale meget mere om, hvem det er, du egentlig er, hvad det er, du derfor, givet den du er, har at byde ind med i et nyt og potentielt job. Jeg vil hjælpe dig til at fremstå stærk i et jobinterview, med til at hjælpe dig til at kunne sætte ord på, hvad er det, du kan, hvorfor er det, at lige præcis den her arbejdsgiver skal ansætte dig. Som et ekstra add-on har vi også en ekstern underviser inde, en specialist i online marketing, Thomas Bigum hedder han. Han vil hjælpe dig til også at have en stærk online tilstedeværelse, det vil sige, at du også kan markedsføre dig af den vej over for en given potentiel arbejdsgiver. Men for mig er det selvfølgelig vigtigst at sige, at hovedfokus på kurset her, det er projektledelsen. Hvad er det, der fungerer i en praktisk, virkelig kontekst? Hvad er det for nogle værktøjer, let anvendelige, du der skal bruge for faktisk at lykkes i rollen som projektleder? Jeg glæder mig til at se dig på 6 intense, sjove og læringsrige uger.